Altså for mig at være repræsentant i Vellevforeningen, der betyder det rigtig meget, at jeg har indflydelse på mit pensionsselskab. Jeg har indflydelse på, hvad for nogle midler, hvad bruger vi vores penge til, hvad investerer vi, netop fordi den dag, jeg bliver gammel, der bliver jeg jo godt forsikret på, at der også er nogle penge. Jeg er virkelig stolt af at være en del af sådan en forening, der synes, jeg har nogle ædle formål med frem af mental sundhed på arbejdspladsen, som virkelig er noget, der rykker ud i virksomhederne PT, fordi man har virkelig store problemer på det område. Altså som repræsentant, der er jeg med til at udvikle strategien og selvfølgelig også bestemme den. Jeg er også med til at vælge bestyrelsen, der sidder i Vellevforeningen. Jeg er også med til at godkende regnskaber. Man skal stille op, hvis man gerne vil have indflydelse på sin egen pensionsordning og den her fine forening, som er stiftet ved siden af med 8 milliarder i formue. Du har bestemt indflydelse som repræsentant på, hvor meget fordeler vi til bonus, og hvor meget fordeler vi til almennyttige formål. Det kan sagtens om nogle år tippe enten den ene eller anden vej, fordi vi tager jo den her strategi op med jævn mellemrum. Hvis man har et overskud i vellevforeninger, og det har vi jo hvert år, så deler vi det sådan, at vi lader selvfølgelig den største del af pengene gå tilbage til medlemmerne i form af en bonus. Lige nu, der ligger den på 80% til bonus og 20% til almennyttige formål, og det så har vi valgt kun et punkt, som hedder mental sundhed. Repræsentantskabet er bredt funderet i hele landet. Om man bor i Østjylland eller på Bornholm eller i Nordsjælland, så har man mulighed for at få indflydelse. Man skal stille op, fordi hvis man gerne vil have indflydelse, hvis man gerne vil være en del af et større demokrati, og sidst men ikke mindst, den personlige udvikling, som også kan ligge i at være en del af sådan et repræsentantskab og sådan et større fællesskab. Du skal da stille op til Vellevforeningen, fordi at du får indflydelse på din pension. Hvis du gerne vil have, at de skal investere i grøn energi, så har du indflydelse på det. Hvis du synes, du bare skal have et hurtigt afkast, jamen så er det det, du har indflydelse på. Hvis du bare sidder derhjemme og ikke stiller op, så har du altså for reelt ikke indflydelse end igennem en anden repræsentant, hvis du kender en.